I den her video vil jeg vise dig, hvordan du skal gøre, hvis du vil søge om et forløb til en elev ved RC. Det allerførste du skal gøre, det er, at du skal gå ind i den besked, du har fået, og via linket finde frem til et dokument, hvor du kan se, hvilke forløb, der tilbydes i den periode, vi går i gang med. Der vil du komme ind og kunne se, at for den første periode, så er der tilbud i dansk, matematik og i AKT. Det er vigtigt, at du ved, at det er de forløb, der kan søges til, og det er de forløb, vi giver støtte til i den periode. Når du har gjort dig klar, hvilke forløb du gerne vil søge til, så skal du udfylde et ansøgningsskema. Det kan du tilgå ved at klikke på linket her i beskeden, som du har fået i Intra. Du kan også finde det, som det er forklaret herunder. Når du går ind i indstillingsskemaet, så er det allerførste, du skal gøre, det er at få lavet en kopi. Der skal laves en kopi for hver elev, du skal søge til. Nu skal du så i gang med at udfylde selve dokumentet. Du skal være opmærksom på, at det dokument, vi skriver i, også er det, som på et tidspunkt bliver synligt for forældrene. Det vil sige, at du ikke skal skrive noget, som ikke er egnet til at blive læst af forældre, og det skal også være et sprog, der er forståeligt for forældrene. Gå først op og få sat den rigtige dato på, og når du har gjort det, så går du ned og udfylder med elevens data, navn, klasse, fødselsdato og hvem det er, der indstiller til forløbet. Den næste del, som du står for at udfylde, er den lige under, og der er det vigtigt, at du gør dig meget umage med at gøre det rigtig grundigt. Det er de oplysninger, vi har at arbejde ud fra, når vi skal arbejde med den elev, der er indstillet. Nummer 1, der skal du kun skrive, om der søges om et dansk, eller et matematik, eller om det er et AKT-tilbud, der søges om. Du skal ikke skrive flere ting i det her felt, kun én af de 3. Bagefter beskriver du de udfordringer, som eleven har. Du skriver alt, hvad du har af dokumentationsmateriale omkring eleven. Det kan være tester, evalueringsresultater osv. Så skal vi have en nøjagtig beskrivelse af, hvilke initiativer, der har været i brug for at hjælpe barnet indtil videre. Vi vil også gerne vide lidt om, hvad det er hvordan eleven ser sig selv, og hvordan eleven agerer i forhold til andre kammerater og voksne. Og til sidst vil vi godt vide noget om, hvordan samarbejdet er med hjemmet. Af den besked, du har fået i Intra, der vil det fremgå, hvornår du senest skal sende det dokument, som du har udfyldt. Hvis din ansøgning skal i betragtning til et forløb, så skal den være os i hænde senest den dato, der står her. Så skal du have sendt dit dokument til RC-medarbejderen. Det første, du skal gøre, det er, at du skal gå ind og dele de dokumenter, du har udfyldt, på den måde, at du giver alle med linket adgang. Det gør du ved at trykke på avanceret og redigere, og så vælger du alle med linket. Gemmer det og udfører. Derefter kopierer du linkadressen og sender den med i den besked, du sender tilbage til RC-medarbejderen. Efter at tidsfristen er udløbet, så mødes alle RC-medarbejderne og fordeler, hvem af eleverne, der får tilbud om et forløb. Og RC giver derefter besked tilbage ud om, hvem det er, der har fået et forløb, og hvem der skal vente. Derefter kan du, hvis en af dine elever får tilbudt et forløb, forvente at blive kontaktet af den RC-medarbejder, der skal varetage indsatsen. Det er RC-medarbejderen, der står for at få dokumentet videresendt til forældrene, som så skal godkende forløbet. Når du indstiller en elev, så må du forvente, at du også vil modtage vejledning og være parat til at justere din egen undervisning, så den kan tilpasses eleven, som jo på et tidspunkt vender tilbage, når forløbet er afsluttet. God fornøjelse!